Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi duo sammen med Mr. Fundox. Og vi har et par games, og så får vi så også et enkelt win. Vi havde en rigtig dårlig aften omkring. Altså, vi blev tit sandwichet, sådan, så går vi et helt game og ikke finder nogen hold. Og så når vi så møder nogen, så står der 3-4 hold og skyder bare på en. Og så er det bare lidt nederen, så vi blev lidt tiltet på et tidspunkt. Men vi havde en god, vi hyggede os alligevel, hedder det. Det er ikke for, jeg prøver at sige. Men ja, vi havde det sjovt det meste af tiden. Så det får jeg nogle clips af her. Men inden I får de clips, så husk lige koden KØNE ind i itemshoppen. Så kan være, I skal købe en ninja eller en glider eller et eller andet fint. Og så også lige husk, at mange af jer, der ser mine videoer, som ikke er subscribet. Hvis I kan lide, hvad I ser, så smid lige thumbs up og abonner på kanalen, så er I dejlige. Så tager vi til salt. Jeg spillede også tidligere i dag. Ja. Og så var jeg glad. Ja. Og så spillede jeg. Og så var jeg sur. Spiller du arena? Nej, jeg spillede bare normalt solo. Nå. Og så vil jeg meget gerne spille arena, fordi jeg hader, man ikke får liv. Fordi jeg bliver helt sure. Third party. Jeg kommer i en fed fight. Jeg vinder den. Har ikke så meget liv tilbage. Så kommer der en anden og lander på mig. Ja, yeah, true. Men det er også bare så, når man kommer langt op i pointen i det der arena, så synes jeg også bare, at det er kedeligt. Hvis så prøver folk så meget. Åh, oh shit, der er en af mig. Ja, der er bare virkelig mange, der lander her. Åh oh, nej! Det er løgn! Ja, jeg fik en. En fodboldspiller med nummer 69, ligesom dig. Ja, ikke? Jeg har dynamit. Jeg står ind på trappen. Åh, oh, der er han overhovedet. What the hell? Got him. Nice. Der er en mere. Godt god. Er han der noget? Han er lige død, ja. Fodboldspiller herude død. Han nakkede en, og så fik jeg ham. Han døde ham. Han nåede lige at APG også, så jeg tager lige det her med. Hvad er der ikke med, Kette? Hans ven kommer. Han er nede. Oh fuck. Han er mig. Død. Nice. Idiot. Normalt skal kæmpe i. Hvor skal der egentlig det? En nok. Hvor? Så lige nede på den vest for os. Nå, lige der? Ja. Han har heller ikke noget healing. Hvor lækkert, mate. Han var bare nok, okay. Så jo. Så han tvinder nok i nærheden. Du har sådan en subscriber. Han ramte 100. Han er død. Han er død. Åh, jeg dør. Han sprang. Eller så var det dig, der sprang. Ja, ja. Nej, det var det ikke. Så var det ham, der nåede at springe der lige inden. Kom herhen. Amen. Sådan. Det gik også sådan der. Sådan. Fuck. Det er selvfølgelig heldig timing. Idiot. Nice. Min boo. The good chimney. Han første. Ja. Nice. Kæmpe eat. Gør sådan her. Jeg regner lige med, at der ikke kommer flere. Wow, den ene er for mig. En ramt en del. Han tager ramt hos mig. Ja, jeg har intet liv, men det har jeg heller ikke. Du har heller intet liv, mate. Den ene er nok. Men han har intet liv, der. Ja, hvor er han? Han er lige på mig, intet liv. Han kommer. Du har heller ikke noget liv, bare nope. Tøtte, hvis du kan. Ja, det er ikke sjovt. Single. Jeg har ikke ramt ham mange, mange gange sådan noget. Han sidder her med. Åh, han fik mig. Han fik mig. What? Han nåede hele meget. What the fuck? Nej! Åh, han var bag mig. Jeg knockede den ene. Ja, der er rigtig mange. Ja. Der er flere endnu der. Ja, klar. Der er også to mænd herinde. Jeg bare lige skal prøve at komme over til dig. Men han bliver angriber. Han er skjold. Wow. Det beviser bare, hvor ubunden den er. Jeg bruger nummer 96, når jeg bruger fodboldskin. Så vil jeg bruge nummer 12, fordi det viser min mentale alder. Jeg skulle lige til at spørge, om det var det, der var meningen, om det skulle vise. Help? Ja, okay, jeg er død. Nej, du er glad.
jeg når lige at gå ind ad døren, så står han der med en SMG klar. Ja, og han har en AK også, tror jeg. Lidt til. Eller N-O-B-B-E. Nobbe. Nobbe. Altså. Jeg husker, at jeg hørte ordet først. Jeg var så ikke så gammel. Der troede jeg, det stod, altså det staves N-E-W-B. Altså for kort, forkortelse for new beginner. Og så new beginner, det er ikke noget, det hedder på engelsk, men det troede jeg, det var. New beginner? New beginner, altså nybegynder. Jeg var ikke så gammel, jeg var ikke så gammel. Nej, okay, fatter ikke. New beginner? Ja. Hello, I am a new beginner to this. Yes. Jeg har ikke noget bygning. Der er to på mig. Bygge den ene. Den kommer op. Der, ja. Der, du bliver spændt. Ja, jeg skulle få siden også. Oh my god. Oh, great fucking game, man. Oh my god. Du var skudt fra alle sider, alle kampe. Beast Masters. Nej. Jeg er sådan en fin lille feprinsesse, så der er ingen, der har lyst til at skyde på mig. Hvor er den emote hen? Er den ikke der? Hvor er ADC? Der. Det. Awww. Wow. Han er helt shotter. Han er nok. Nice. Det var han lå her. Han har ramt 100. Ja. Yeah. Idé. Åh, flot, der er flere. Det var dig, der skød. Det går det godt. Det var mig, der skød. Ah, okay. Godt nok. Be safe. Don't you worry. Don't you worry, don't you worry, child. Worry, child. Na, jeg kan ikke huske fanden synger i dag heller. It's just gonna be all, it's all gonna be alright. Nej, det er overhovedet ikke. Det er overhovedet ikke sådan, tror jeg ikke, men ja. Han er ude af bolden. Han stikker af. Hovedet han. He's so sad now. Der bliver sådan en... sniper efter nogle andre. Den brænder af sniper. Det er sådan en banan, han ser så farlig ud. Der er nordøst. Os. Åh, oh, shit. Okay, skal vi... Jeg kan rift? Ja, lad os gøre det. Vi er en totalt særlig mulighed, det gider sgu ikke. Til næste zone. Ja, lad os bare komme ud næste zone, vi skal ret langt. Ja, det skal vi faktisk. Det kan lige hygge sig dernede. Ja. Er der tre hold omkring os? Ja, ja. Det var bare... No thank. Det var tæt på at ske igen, men den her gang der havde vi en rift. Jeg kan høre dem. Ja. Jeg også. Jeg er lige ved siden af mig. Ja, kom. Hold nok. Nice. Ja, tjok. Hvor er hans ven? Det er ingen idé. What? Jeg kan lige høre ham løbe. Og fanden er han inde? Jeg kan ikke se ham på grund af zoomen, ligesom. Jeg tror du stadig han er ude? Han døde i stormen. Okay. Ja, han døde lige der, ja. Ja. Jeg ser mange heller ikke som sådan. Hvad er den lån, han hen? Okay. Han prøver ud over. Det er løgn. Han er bare en mand! Men det skal jeg se! Han døde! Jeg var død! Wow! Det er sjovt! Åh, lol! Hvordan rammer det ikke? Men han har ramt 100 den sidste. Men... Hvorfor kan jeg ikke... Der var han ramt 100. Nice. Lige på mig. Nice! Så kom that win! Woo! Woo! Det er på grund af den søde feprinsesse! Det var, yeah! det var det, der gjorde det! Søde feprinsesse skal vi det tal, som står på min ryg. Nej, jeg spurgte bare, om du ville stå på min ryg! Wow! Det tror jeg, det gør ondt. Der er ikke nogen våben. Det er ikke fejl. Fuck. Nej, her er 20. Nej, det er oh, fuck. Jeg har meget at hænge med. Prøv at jumpshot dig med en skåbrevolver.
Jeg kan lide det. Nice. Chok Jok, kæmpe is. Wow. Det var lige det, jeg havde brug for. Det var det da i hvert fald. Tænk, man kan svæve. Jeg har chok mere. Kæft, jeg er god til at finde choks. What? Back to back choks. Okay. Shit. Hvad er det gerne lige smage på? Det kalder mig chokministeren. Chokministeren. Chok. Det er fordi, jeg vil gerne have, at jeg drikker en masse choks, for den her fisk ser så sød ud, når han drikker choks. Det er derfor. Jeg blev sniper fra bjerget, oh my god. Mats, igen tre hold, der står og skyder på os. Jeg har ikke flere mats! Jeg har ikke flere mats! Åh. Så kan du lære det, din taber, mand! Er det ham med op eller noget? Hvor du en taber? Åh, for satan, der er en bag os. Det er ham der. Hvor? Hvad? Nå, op på det røde tag, Nej, jeg siger. Der er to. En er nok op på det røde. Nice. Han er firstet. Nice. Han er headshotet. Han er 10 HP. 20 HP. Nice. Han er for mig. Knocked. Nice. Han er lige. Eat it. Nice, mate. Og en skar. Der er en skar og en shotgun til dig. Skal du ikke have skaren? Ja. Du skal ikke have skaren? Jeg har en også. Nå, okay. Der var to skar og en shotgun. Skal vi tage over til dem her? Ja. Hvad siger du? At jeg har fundet et chok mere. What? Det er jo det, jeg siger. Chokministeren! Chokminister! Ej, what? Det er væk! Okay. Du kom i jord igen. Der var sådan noget mærkeligt metal hernede. Som lød helt mærkeligt, når man slog på det. Du kom i jord. Nå. Han er en kæft dårlig. Oh fuck, der er en bag for mig. Au. Nu er jeg snart skal launche. Jeg er jo efter lige her endelig. I launchede også. Fuck, han er nede under mig. Ah, fuck. Ja, han fik mig. Fuck. En nok. Nice. En, der fik headshotet mig. Hvad er det, han spørger den der? De to på mig. Ja. Jeg har ikke noget liv. Det er sådan. En nok. Ja, det var sådan. Okay. Jeg kan ikke nå at bruge det her. Jeg er død. Vent, der er egentlig mig. Hvad fanden laver han? Come on. Han lagger rigtig meget. Men han er død. No. Er ikke noget våd. Okay. Der er også en på mig. Han har ramt 100 af ham her. Han er død. Kæmpe jæt. Men nede. 30, okay. Han ramte 90. Der er ikke mere her, de er begge to herinde. Jeg ramte 90 begge to. Low. Det er nok. De er begge to lød. Spammede bare igennem marken. Han opdagede ingenting. Anden har en bue længere bagud. Bagud? Ja, over vest. Han sidder med en bue. Han knocked ham over vest. Hans venner er nede under os. Han er under os. Åh, oh, der. What the hell? Ja, her ved jeg ikke, hvordan han fanden kom derop. Men han er oppe på bjerget herovre. Ja. Jeg skal begge holde skulle have skudt mig. Selvfølgelig skal de. Ja. Yeah. Fuck, zoom. Jeg har ikke match. Fuck, jeg har ikke match. Jeg er død. Jeg har ikke match. Ingen match tilbage. Fuck.